Der er YouTube, det er mig, Søren Vesterby. Ja, fint. Jeg vil lige filme vores campingvogn. Nu har vi så fået den ud. Ja, I må undskylde, hvis I kan høre den der hane, der galer. Ja, det kan jeg ikke for. Men den er lige kommet ud. Og her på her i weekenden, der kører vi til Blåvandvinden. Og der står den bare. Så vi kan tage derud nogle gange. Men det er en hobby, som I kan se. Det er fint nok. Ja, vi har haft Detlef, Adria og hobby. Ja. Så er der sådan noget. Se her. Se, pistank. Pistank. Og en lille myser. Men lad os gå indenfor. Ja, den er jo ikke særlig stor. Vi er også kun 4 personer. Vi står i køleskab. Ja, der er fint stort køleskab. Der er blot lys i, når der er strøm til, og fryser. Og sådan noget shit. Fint skab og sådan noget. Så her sover jeg så. Der har vi så stolen til at ligge lige nu. Og heroppe sover min lille søster. Og lokum. Og mit lige også her. Ja, det er den der den blå knap, den trykker på, når man skal skylle ud. Så sådan noget shit. Og så sådan nogle der en sjov man kan åbne her. Det der skab der. Ja. Så får vi noget shit her. Der er forkert. Ej, det var forkert. Udluftning. Ja. Dem er der 2 af. Vi har også en på lukket. Vi skal jo snart have dem vasket. Ja. Fin vask. Jo. 3 som gasbørger, tror man kalder dem. Lukket den her. For helvede også. Ja, det er min fødselsdag i morgen, så jeg regner med at få en mobil. Som er bedre til at filme, men det er også gammel. Ja. Varme, og der er også gulvvarme. Skal afle sådan noget. Det er men det her man låser. Så er der nogle shit her. Med lys og sådan noget pis. Gulvarme. Og mit bliver selvfølgelig også. Helt bedre. Har vi en sådan strøm. Og til vand. Som kan sige sådan mega beskidt her. Så kan den prøve det. Der er en har vi også.
Shit. Den er dust. Ja. Men det var vores campingvogn. En hobby. Vi blev faktisk også tilbudt en anden campingvogn. Men det var lidt for stor. Så ham manden han sagde, at vi kunne få en, der er lidt mindre. Og så fik vi den her. Den er okay, faktisk. Jeg er faktisk 10, så får den nok med. Vi gik gaskassen. Det er pisse, der er. Og jeg overgår ikke lige at tage det der shit af. Ja, det var det. Ses.